Og det går jo ubeskåret til knækcancer. Hvordan er de? Ja, de er helt fantastiske. Ja, og de er varme, og de er gode, og der... Altså, jeg vil jo sige sådan her, det er jo sødme værd, det her, at folk de kan få så en gang churros, og så donerer de den her 50-55 kroner til vores indsamling hos Knækcancer. Skal du have en bid? Og varm. Pas på. Altså, jeg synes jo, det er sejt, at man vælger at lave en indsamling i form af, at man donerer noget mad til det, og så støtter de den her indsamling her. Ja, jeg synes, det er dejligt. Ja. Det der var flere, der gjorde det. Det er et sindssygt godt arrangement, og det er jo Ankers Tivoli, som har valgt at donere det her i form af is, churros, whatever. Den ser god ud. Vi skal ikke tilbage til studiet, vel? Nej, vi bliver her. Og den næste DJ, der kommer senere, det glæder jeg mig altså rigtig meget til. Det er nemlig Thomas Vendenbo fra Svendstrup Vendenbo. Det er det nemlig. Og det bliver fucking Så skal vi tilbage til studiet, fordi det skal jeg da nu opleve.